Ja, altså, sådan er det jo. Hvad kan man gøre ved det? Det beviser bare, at det er ikke helt så easy, det her game alligevel. Ja, nu fik jeg bare sådan en, der kun var damage, men det er meget. Hey, Commander. You there? If you're gonna ask about the cryoboxes, forget it. Cryoboxes? Det irriterer mig, at man ikke kan skippe det der med scavenger-botten. Ja. You know I can't talk about it. Valerie, come on. You owe me, remember? Look, I don't know much more than you do. It's the deep dig teams. They send them into that godforsaken hole and... Well, when they come back, there's something wrong. Look, just get them stowed. I've got Mahad breathing down my neck. Altså, jeg kan bare forestille mig, det her single player, det skulle ikke være sjovt. Hvorfor? Hvordan fanden skal du kunne klare det her single? Fordi du kan ikke gå ud af den der ting igen. Det er måske kun, hvis der er to spillere, de kommer ud. Hold Karsten. Hvad? Hvad? Jeg har bare lige sådan lavet en plasma cutter by myself. Eller nej, jeg har lavet en opgraderet version af den, tror jeg. I don't actually know. Åh, oh, damn. Ej, det gider jeg sgu ikke lige. Ja, det er simpelthen slår om. Bare hele lortet nu. Nå, nu har jeg fået den der fire rate og damage der. Okay. Fuck, hvor dumt, man. Ja. And construct new circuit. Reload. Rate of fire.
Beta spy plus. Jeg kan crafte en. Jeg ved sgu da ikke at crafte en. Dude, jeg har basically to shotguns i en. To shotguns. Prøv at se her. Ja, det er plasma cutter. Nej, det har jeg ikke. Det er basic attack. Så har vi secondary. Ja. Hvis du bare bliver deroppe, ikke? Så prøver jeg at tage dem hernede, heroppe fra. Ja. Ah, okay. Fy for helvede. Altså, jeg løber så der så hurtigt jeg kan, altså det. Hjælp. Der er kun én tilbage. Det er to. En mere. Der er to sekunder. Jeg prøver virkelig. Fuck, den er dejlig useful, den her, mand. Det er sådan, når du ikke kan nå at skyde, ikke? Ordentligt. Så kan jeg bare vælte dem, og så skyde dem bagefter. Det er altså ordentligt vildt. Det der, det er altså også okay. Den kombination af våben, jeg har, så den kombination af våben, du har. Du er sådan, ja, tank-agtig. Og jeg er bare mere den der, der bare står i baggrunden. Okay, nu kan det godt være, at jeg laver den der Raider 5, så nu har vi klaret det her, så nu har den vel gemt. Hey, Commander. You there? Weapon upgrade. Jeg tror, jeg vil lave den der Raider 5. Rate of fire. Jeg crafter den. Sådan her. Den bliver stjålet fra mig. Sig ikke, det var din skyld. Jeg sagde, det var spillets skyld. Hvor er du kan lave de der Der var hvad? Circuits. Fine. But this isn't going to end well. Mark my words. Ja, nej, jo, de der små upgrades der. Du går ind på hvad, altså add Raider 5, hvis du nu ikke har en, ikke? Så kan du starte en construct. Ah, okay, fint nok. Kunne du godt finde på at bare sætte sådan to, altså en Raider 5 på. Og damage. Og shotgunner. Jeg har ikke nok til det. Det er sådan lidt træls faktisk. Reload the damage. No damage. Hey, Commander. You there? If you're gonna ask about the cryo boxes, forget it. Cryo boxes? These are coffins, Deeks. They're freezing soldiers on the planet and stowing them in our cargo hold. What's the story? You know I can't talk about it. Valerie, come on. You owe me, remember? Look, I don't know much more than you do. It's the deep dig teams. They send them into that godforsaken hole and... Well, when they come back, there's something wrong. Look, just get them stowed. I've got my... Well, well.
fine. This isn't going to end well, mark my words. What the fuck? Jeg er så træt, jeg er ikke engang fik et shotgun. Du er så træt, så hvad? Jeg er så træt, jeg ikke engang fik et shot over det der. Vi er for træt til at reagere over ting, man. Ja, det er jeg virkelig. Jeg sidder bare sådan... Ja. Jeg skulle have købt de der muffins der, man. Altså, næste gang vi holder pause, der går du derovre igen, og så køber du. Det gør, hvad jeg er. Hey, guys, if you're running low on ammo, don't forget your Kinesis module. Here, I found this recording when I was stuck on Titan Station. Jeg skal lige ind og sætte den der button, eller hvad? Okay. Whoever sees this, listen up. You can use Kinesis to pull blades off dead ones and shoot back at them. Watch. Watch. Stayed like 3 hours using this trick. You see? Just shoot it back at them. Under the hell? Hvorfor bliver den stuck sådan der, når jeg prøver at sætte den ned sammen? Fandt du et sted der? Jeg kunne sætte den ned her. Jamen du kan sætte den alle steder jo. Jamen samle den op igen. Det ved jeg ikke. Ja, det er meget. Den finder vel det, den finder. Jeg er sådan set lidt ligeglad. Ja. Jeg har min shotgun, og jeg er ligeglad. Altså en shotgun i det her spil her, den er altså også ret OP. Hvis man sådan tænker over det. Jamen der i starten, der er den jo også, der kan du ikke lave den, der er den for dyr. Så lave. Fuck, det er det der. Hvad for noget? Hvad der? Nej. Nej, ikke den der, ikke den der. Fuck. Bare husk at stasis den, og så løb. Oh shit! This one's regenerated! Bare løb. How are you going to kill it? I'm not! Ah. Bare lad dem ligge. Hvad? Okay. Jeg er flot. Jeg kan... Jon. Ja? Kom op. Ja, jeg skulle bare lige stasis den. Jeg skulle lige stasis den. Løb. Ingen grund til panik, altså. Er det den her vej, vi skal, eller hvad? Løb. Hvad venter vi på? Er der åben? Fint. Åben! Jeg står klar med stasis her. Stadig. Man kan bare høre den. Er det ikke eller med, at der kommer 40 nye eller hvad med dem? Jeg ved bare, vi skal herover, og så gør det der. Ja, der kommer en her. Hvordan stasis er du der? Det gør, at jeg bruger jo tastatur, jo. Men jeg mener, det gør det på en eller anden underlig knap. Mens du aimer. Jeg tror bare, jeg bruger min plasma-cutter. Spiller ikke så meget ammo.